Hallo, Hej, hvad er Singer? Hvad det, Nej! Hvad er Singer? mig hjælp. <hørgh> bare sidde derinde og, og se til. <hørgh> Så er du alien døde. Alien. Ja. Er du klar? Det kan du tro. Jeg er lige i gang med at sige farvel til Ruben hernede. Farvel, Ruben. Vi skal ud fiske gruppen. Vi tager kæmpe fisk med hjem til dig. Jeg tror nok lige. Er det der har min fiskestang? Øh, jeg har en fiskestang til mig selv. Nej, jeg har ikke en til dig. Nå, jeg er sikker på, at der er søde mennesker, der har doneret en, uh, en super lækker fiskestang til mig. Uh -huh. Der er også en der. Men... Oh, der, der, der er kommet en besked her. Oh. Altså, jeg, jeg er rimelig sikker på, at den, den, er til mig. Men nu kan du så lige prøve at læse den en gang. Der er en vigtig besked? Ja, det, det, ser ret voldsomt ud. Det har ikke et eller andet at gøre med, at der ikke er flere fisk i havet, vel? Nej, det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Uh, fantastisk. Wow. Hjælp mig, smukke, fra Værsinger. Ja, jeg er ret sikker på, at den er til mig. Ja, uh, det tror jeg også. <laughs> Nå, okay. Jeg skulle ikke sige, du... Jeg tror, du ville uh, være uenig her. Nej, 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 nej. Det kan kun være til dig, det der. Det kan kun være til mig. Det er jeres altså intime forhold, som vi har. Aha. Jeg har også kun en seng, eller sådan et eller andet, der, jeg har hørt op nå, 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 nå. Jeg ved ikke, der går, der går nogle rygter herinde i fængslet. Nå, hvad du? At uh, Bersinger, han har... Han er blevet smidt i et fangehul. Ja. Kan det ikke, uh, kan det ikke vente til efter, vi er på fisketur? Jo. Yeah. <laughs> ja. vi gør det. Lad os tage ud og fisk. Okay, fint. <laughs> vi går ud og fisker. Okay, gudig, gudig. Ah. Der er altså ikke noget mere afslappende ved elgen. Nej, det er safe med dejlige fiske, det er det altså. Og den friske luft i lungerne og, og, sådan. Det er det, det er befriende der. Åh, oh, jeg har også taget, jeg har taget cookies med. Har du taget cookies med? Prøv lige se der, sådan lige sådan oh. en, fiske en fiskesnack. Mm, nom, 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 Ej, det er det ikke dumt det her? En fiskesnack, ja. Hov, nu glemte jeg at fiske. Jeg kan man spise kage? Ja. Der er også meget med plads, når værste, jeg ikke er heroppe, faktisk. Det er rigtigt. Ja, det er, det er der ikke meget der. bedre at stå her og fiske, end at sidde nede i et hul, synes jeg. Det, ja, det er jo at han ikke kan være her, synes jeg. Ja, så må han da være med at lave så meget pjat, ham hver ting der. Jeg ved ikke, hvad filen der er, han har sig ud i, altså. Så kommer han i problemer, mens øh, vi render her og, og fisker. Det var meningen, han skulle have været med, jo. Det var det. Det var ja. også meningen, at skulle have været med, men så hører jeg, at hans hoved er blevet afhugget, og han ligger i en død inden af fængslet, altså. Ja, man skal, man skal passe på, at man laver herinde i fængsel, det er helt sikkert. Åbenbart. Vi tager det stille og roligt. Ja, hvis man lige kan kapere, at der render et par, par mennesker rundt her og, og, fisk, og prøver at fiske op i hovedet på en, så, så er det okay. Det vil bare fange to lækre sild, tror jeg. Ja. Åh. Oh, der øh, er der nogen rundt og lister derovre. Der er lister der er nogen rundt derovre. Ja. Uh, tror vi ikke, at det er de frække sataner, der har taget værsinger? Enten det eller også, så er det skidt i bukserne. Det går sådan lidt... Øh, det er, ja, de er, de er virkelig, virkelig tyngt. Det er de, altså. <laughs> det, det er jo meget mærkeligt, det der. Det må være moden nu til dags. Ja, og serverlækken gør det ikke lige frem bedre. Nej, <laughs> det gør det altså ikke. <laughs> Nej. Prøv lige at se dem. de bliver da også pisket af en eller anden. Ja, ja, han står bare der. Smæk op morgen i hovedet med et stykke kylling, eller hvad der. Han rundt med det. Oh, det er, han render rundt med der. Åh, det er sæbefjollet. Ja. Altså, det er, jo, det er faktisk noget svineri, det der, at, at det kommer mener, som og mens vi står her og hygger os. Det, vi troede, at vi skulle have en hyggelig dag, og så skal vi tænke på død og ødelæggelse, altså. Ja, ja. Og en, der har uh, tortureret ned i et eller andet hul. Ja, det, det er altså ikke så godt. Det er godt, at vi på et eller andet tidspunkt bliver nødt til at forholde os til det. Skal vi sætte fiskeriet på pause? Ja, skal vi ikke lige fange fisk? Åh, oh, jeg fag... Bid! Oh! Oh! <laughs> en pufferfisk! Jeg fik sådan. den ikke. Rip det kan godt være, at vi så er nødt til at indstille fiskeriet og gå tilbage til cellen og udtænke en plan. Ja, det er nok ikke en dårlig idé. Nej, vi bliver nok ikke populære, hvis vi ikke stopper fiskeriet. Nej, lige præcis. Værsinger, <laughs> han sidder og rådner op i et eller andet hul. Det gør han. Ja, hvad? Og, og mafiaen, de render rundt og, og, stiger på os. De lurer på os. Ja, vores fisketur er blevet totalt ødelagt. Ja, der er ikke noget så... Så slemt som at blive nedstiget på en fisketur Jamen jeg, jeg, synes, jeg synes virkelig Det er det er totalt grænseoverskridende Det er virkelig dårlig stil Altså jeg vil 100 gange hellere rådne op i et hul End at blive stiget på under en fisketur Jamen præcis Hvorfor er det de ødelægger vores dejlige fredfyldte søndag ja. Vi bare stå og stiger på os Jeg tror vi er nødt til at gå over Og, og besøge ham der øh, Don Selle og, og ligesom beklage At, øh, at man ødelægger altså ikke øh, andre menneskers fisketur Hvor er det han bor? Jeg er så klar jeg er afsted. Til at sige Hvad, hvad fint er det at du er gang i Ja, jeg er ret sikker på, at ham bliver en den fede rot, han ved, hvor det er. Jeg håber. Han smækker løs i hvert fald. Det tror jeg nok lige, han gør. Husk, vi skal, vi skal blive i det der øh, niveau, sådan. Uh, ja. Vi skal være sure, Jeg Ja, meget sur. men. sure. Ikke vores fisketur for søndag. Aggressiv skal vi være, altså. Helt gale. Død i øjnene. Åh, oh, ja, jeg springer hele fængslet i luften. Åh, oh, de der er en af dem der, der igen, så går de og så ødelægger vores tur her. <laughs> Mere død. <laughs> Mere død ødelæggelse. Kom nu. Ja, du er på fortælle lidt, har jeg hørt, ikke? åh, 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 åh jo. Det er herovre. Og det er dig, der er der. Ej, jeg bliver smækket bagi. Jamen, det gør også. Sådan der. Nej, nej. De smækker, til <laughs> timer, De smækker til <laughs> de slår mig. Smid. Nej, alien. Hvad er det for noget? Jeg mistede min, min besked, hvor der stod smukke på. Oh, de smækkede også mig de, de Hvordan tilbage Hvordan skal jeg nogensinde overleve? Jeg kommer og henter dig Okay, okay Okay øh. Øh, Okay, jeg er klar okay. Jeg ser også meget mere frygtindgydende ud, uden tøj på Prøv øh, uh. Han bliver uh, <laughs> så bange for din smækkertrænede krop altså <laughs> Okay, der er en fed rot der Okay, Rotte? Okay. Hjælp Kom nu, Rotte Smæk dem alle sammen, slå mig i hjælp Giv mig sådan en der, Fint, så kan jeg også hjælpe til <laughs> okay, okay, hvor er det råd. så lige vi finder ham? Ja tror, okay, det virker som om, at de... det... Det. <laughs> det er så svært at oprette et øh, når man konstant bliver slået ihjel. Ja, altså, det, de det er sgu ikke i orden, det det ikke. Ej, det, det er simpelthen ikke. Hvad ja, er altså. ja. det ikke i altså? Og det, var, det, var, det var rotten, der slog mig ihjel. Det var det, direkte lige i panden, altså. Ja. Men han var også bare virkelig ked af, at den fisketur den blev ødelagt. Ja, det altså. tror jeg. Jeg tror, at han om nogen ved, hvordan det føles, at en fisketur bliver ødelagt. Ja.

jeg prøvede at slå herude fra... Nej, du skal jeg ikke, slå! At... Nej, jeg, jeg, prøvede. Jeg gør mit bedste. Prøv at være sikker, Og du godt klar over, at du har fået ødelagt vores fisketur? Altså, være det er simpelthen ikke godt nok, det der. Altså, hvis, hvis, hvis jeg havde muligheden for at smide dig et hul og lade dig op, så havde jeg gjort det. Hvad? Hva, jeres fisketur? Hvad med min? Jeg skulle have været med på den fisketur. Hvad er det, du laver derinde? Jamen, du kan da bare være med at komme for sent. Ved I hvad? Jeg... Jeg har fået så mange trusler fra mafiaen, og så jeg fandt mig ikke i, i det mere. Jeg tog alt mit gear på. Jeg har det forresten stadig på mig. det er meget gear. Ja, jeg også. Ja. Og så, nej, okay, jeg har det inde i min inventory, men jeg tog det på, og så ville jeg konfrontere ham, og så sige, ved du hvad, du får ikke noget brød af mig, fordi jeg skylder ham en million i brød. Og så havde han hele sit bande, og så smed de mig ned i det her hul, jeg kan ikke komme op. Jeg har prøvet at sætte klodser, men man kan ikke komme op eller noget som helst herfra. Jeg kan ikke sætte flere klodser end det. Ja, men du har tydeligvis ikke sagt det uh, bestemt nok, altså, du må... Prøv nu, Jeg har ikke frygtet dig i hvert fald. Prøv at uh, gentage efter mig. Ør! Nej, det... han, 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 har den ikke, vel? Nej, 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 nej. Nej, nej, nej. nej, nej. Det er simpelthen du... ikke godt nok. Nej, det, det er ja, det sagde mig ikke. Det, der, skræmmer du ikke nogen med. Det gør du ikke. Ja. hvem er det, vi skal tale med for at få dig ud af det hul der? Jeg ved, de er her ikke lige nu, men I kan prøve at få fat på nogle af måske nogle af et og sådan noget. Mm. Og så, okay. det ved jeg ikke. Og så jeg bare smadrer med at have en million. Det kan godt være, at han vil have mere. Altså, værsinger, jeg siger det bare lige, ikke? Vi betaler ja. ikke en rød reje, før Ik vi har fået en ordentlig fisketur. Det er ikke for værsinger jeg har nogle fisk. De, de bliver ved med at kyle ting ned i hovedet på mig. Og du har fisk simpelthen? Det oh, kunne du have sagt. Jeg Ja, fisk. Ja, oh, det er fisk. Fire fisk. Og laks. Nå, nå, nå. Lidt flere, lidt jeg der da fanden, vi ikke fanget noget. <laughs> det er klart, han man har bare tømt, tømt hele søen, altså. de har været hen og fanget det hele. Nu spiser jeg spise lige et stykke af den her. Åh. Oh, Åh. Oh. Oh, fisk. Oh, ja. <laughs> det er, jeg kan altså Det er gravet laks, det der. hvad så? Hvad, hvad er planen? Er det, er det tilbage? Hentet armor og kan give nogle hey, Hey, hey. Don, han står og lurer på os. Det gør han da. Er det ham der? Ja. Ja. Vi, er nødt til at komme i dialog, med ham, Sakke. Det tror jeg. Det tror jeg. Ind og holde et møde med ham. Vi må holde møde med ham. Vi går ind og holder et møde med ham. Åh, for du noget mig, Sakke. Hvorfor ødelægger du vores fisketur? Det er da ikke mig, der har ødelagt jeres fisketur. her, Don. Det var der Jeg finder mig ikke i det. Det var en stille og rolig og dejlig dag, og så kommer dine banditter bare rendende rundt og skræmmer alle fiskene væk. Prøv at høre. Varsinger kommer og kaster en stak brød i hovedet på mig. Han skylder mig en million. Høre, det er fuldstændig underordnet. Det er fisketuren, det handler om. Varsinger, han sidder der en helt andre årsager. Det har intet med fisketuren at gøre. De kaster fiske på mig, alle dem, de har taget. Prøv at stop så. Det er dig, der har fået ja, den her fisketur udlagt. Ja, den er helt, helt, helt galt, Don. Men fisker I kun fisk? Ja. Hvad ja, fanden nu, man skulle man ellers fiske fisk på en fisketur? Buer? Nej, nej, det er jo ikke nej, en, en buetur, vel? Nej, nej, nej. Øh. Vi er derude og fiske buer, så vi kan komme i krig. Skal der flytte nogle hateren. vagter? Alt det der, vi skal kompenseres. Vi, vi skal, skal ikke kompenseres for noget udlagt. som helst. Vi skal, vi skal overhovedet ikke kompenseres for noget som helst. Hvad har vi nogensinde gjort dig? Prøv at han er pisse dyr i drift. N Alle de N folk, der kommer hernede og prøver at flække mig hele tiden. Selv N man, min magtbande er bange for at komme herned lige nu. Jeg er helt alene her. Man kan bare kort hovedet af ham. Kan ja, man? Nej, <laughs> jeg har et meget skarpt hoved. Eller? Ja. okay, så skal man måske ikke kort hoved af ham. Det han er også sund, mand. Men det der... der. der. Aha! Nej, nej. Så, hey, hvordan har du fået et Det er sådan noget, at når man er i fængsel, så lærer man at gemme ting steder. Og den har du ikke hørt før, hva'? Nej. Nej, okay. Men man lærer at gemme ting steder. Okay. Ja, men, de blå shorts, jeg på, der kan gemmes mange ting dernede. Jamen, jeg har kun pickaxe at forsvare mig med. Jeg har faktisk ikke andet. Men nu har du ikke noget, for nu er jeg den. Ja, ja, ja. Og dig, nu er... Nu er det helt ændret sig lidt. Nu snakker vi lidt mere seriøst om den fisketur. Luk mig ud! Luk men mig han ud. Jeg skal mig stadigvæk penge. Fisk -penge. Han skylder mig stadigvæk penge. Værsinger, kan du ikke lige lukke ham der? Nej, Sakke, kan du ikke lige lukke værsinger ud? Det går slet ikke det her. Han bliver ved med at afbryde, når vi snakker om det her meget, meget seriøse fisketur. hvordan kommer han ud dernede fra nu? skal bare ødelægge gitteret? Jeg tror lige, du gik lidt for... Du skal lige op på den bænk igen der. på det her spær, du ved ikke, hvor det har været henne. Det, er, det vil du ikke røre sig af. Sådan. Og så går du hen i hjørnet. Og skammer du over, at du vores fisketur. Ja, det var straks bedre, det der værting. Og så tager du lige stille derovre, mens vi snakker her. Okay, okay, okay. Det er jeg altså ja, ikke helt Faktisk. Nej, det er vi heller ikke. Vi er meget, meget helt op at køre i dag. Ør, vi er så sure. Lad nu være med det der. Jamen, jeg, ja. jeg, skulle Han har smidt alle mulige ting i hovedet på mig. Test med fisk. Nej. Hvad er en fisk. Så og gå lidt derovre. Og nu er jeg lige spist en kylling. Okay. Nu skal ja. du høre, Don. Vi tager ja. og så tager vi på fisketur. Og så forventer vi, at du kompenserer os. Jeg skal ikke kompensere nogen. Han skylder mig ja, stadigvæk en million minus en stak de brød. det, har lige nu? Hvad har man... Hvor er min bande Hvor, man bander Hvor man bander det, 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 ved jeg ikke. Men nu ja. tager vi værsinger, og så tager vi på fisketur, og vi forventer, at, vi, at der ikke sker videre i denne her sag, andet end at du leverer en stærk brød til os. Det kommer der overhovedet to ikke. To brød, lyt til manden med sværet. To stak brød, præcis. Det var en talefejl før. Det ja. forventer vi. Så nu tager vi på fisketur, vi tager værsinger med. Han har siddet her længe nok. Han trænger til at komme ud og, og få svinget stangen lidt. Virkelig, det er en tavlig aftale, det her. Ej, Jamen, det er ikke Det var over. hyggeligt at forhandle med dig. Ja, det var rigtig godt. Det var der er ikke nogen forhandling. Det var en rigtig dejlig forhandling. Og det er godt, at vi kan få, få, løst det på ordentlig vis. Ja. Som voksne Hjell. mennesker. Ja. Er du okay, med, jeg, så Du siger. skal ikke ned under. Kom her. Nej. lukker vi lige døren. Don, han skal lige så tænke lidt over, hvad han skal give os. Og så tager vi på fisketur. Ja. Forresten, ja. Don, vi mangler også en indflyttergave. Ja. Din side af. Det er, er nok sådan en, var der, der er faktisk ikke. ikke. Det gør ikke, at jeg ikke ud her. Jeg har da ikke oh. fået en. Lukkede jeg mig ikke ud? Uh, nu har, har I lukket mig ind i, uh, i Don selv igen? <laughs> Nej, Prøv at drikke, nu går vi op, og så går vi op og fisker igen. Det, det er lige det, vi gør. <laughs> ah, det er ikke herligt, Sakke? Åh, oh, så er vi tilbage <laughs> i gode så fisketur, og selvfølgelig har vi et entourage med her. Ja, ja, hvad så kommer vi også på fisketur, hva'? Så går vi på fisketur, hva'? Jeg er ikke klar over, hvor længe jeg har været dernede. Og det var godt, du kunne komme, faktisk. Ja, vi er faktisk er rigtig, rigtig glade for, at du kom. Vi er rigtig for din tilstedeværelse. Hmm? Det tog eddermed med mig lang tid, før jeg kom derhen. Ja. Vi skal, lige fisk. Ja. Jeg har fået masser af fisk. Jeg har fisk med i hovedet på mig hele tiden. Døde i irriterende. Nej, hvor du heldig. Vi har ikke fanget en eneste fisk. Vi har fanget lige en, en enkelt var, en før. Men... Smukne fisk. Ja. Har du heller ikke fanget så... noget her med alle de her mennesker, der går og står og hopper foran os og så tager alle vores fisk? Nej, nu, skal du ikke, nu skal du ikke være mukken på vores lækre fiske i dag, vel? Nej, nej, nej. Ingen dårlig stemning på fisketur. Okay. Vi har noget at drikke? Ja, for satan da. Ja, ja, Jeg, har, jeg, har, jeg, har jeg er ikke den eneste, der kan gemme ting og smule ting op. Åh, oh, det er du ikke. En god drikke, wow. det, her. Oh, det, er dem, det her. Det er ikke dumt, det her. Det en lille, en lille drink. For Mandy, det, prøv at se, hvor mandigt vi er blevet af den. Ja, uhuhu. uh, uh, uh. uh. Lyserøde oh. bobler. Åh, oh. Dringe. oh. Dringe. Lige tilbage. Prøv at se, de derovre? Oh god. Oh nej, nej, jeg har ikke engang noget armor på. Det her oh. er det eneste armor, jeg har på. Det hedder ja. fiskestang. <laughs> der, er, der er et eller andet helt galt her. Jeg tror, at Don har tydeligvis ikke forstået, at man ikke generer uh, mænd på fisketur.